Hej Spinny. Skal vi ikke få optaget noget PP ud herude? I Vildmarken? Yes. Der må lige med gear. Ja, det gør det. Ej, det var simpelthen bare lige lidt intro i hvert fald. Men velkommen til den her video. I dag sidder vi sammen med Spinny nede i Bertha på vores Smurfs. I har nok set nogle videoer fra Hjemvendt og Duro. Så nu er vi i hvert fald her, og vi skal ud og flække. Skal vi ikke? Jo. Skal vi lige vise Gear Racer noget frem først? Jo, det kan vi godt. Okay, Gear Racer, den består af omkring 81 poletter. Det vil sige, at der er en række til hver vinder. Det vil sige, at vi trækker 9 vinder. Og så kan vi vise lidt testrummet frem. Vi skal bare lige vide, det her meget der, det kan repairs. Jeg kan fortælle, hvad man skal gøre for at deltage. Ja, og det vil lige komme på skærmen lige nu. Men I skal like og subscribe den her, eller like videoen, og så skal I subscribe til kanalen, og så så skal I skrive jeres indgame navn nede i kommentaren. Så er I egentlig automatisk med løber ind om en række keys. Det vil jo være, I vinder 2 gange måske. Men man kan kun vinde 1 gang. 25. december. Man kan vinde 1 gang per person. Ja, det er 1 gang. Vinderen bliver trukket den 25. december. Yes. Og jeg må lige selv kigge på, hvad det er, der er ting. Hvad han kigger på. Ja, jeg kan godt være meget hurtigt igennem det, men ellers vil det simpelthen tage alt for lang tid. Ja. Men det vil tage alt for lang tid, hvis jeg skal stå og vise hver enkelt kiste. Altså, I kan se, Kortsen, den pauser jeg lige ved, fordi der har vi altså rigtig mange. Har vi lidt god masse infinity-bøger. Jeg ved ikke, om det er noget, du gider sælge ud af, selvfølgelig. Det kan jeg godt. Altså, heroppe i Bertha, der... Okay, det her det gider ikke rigtig vise frem, da det ikke rigtig er sorteret, tror jeg. Jeg vil gerne vise det. Okay, der var ikke rigtig noget, der sorterede de der. Der var måske en kiste, der var noget i. Men, lad os gå ud og få flækket noget, ikke? Ja. Jeg ved, hvor der er nogen. Kom. Ja. De var der lige før. Vi er ude og fejle dem før. Yes. Smash. Og vi har pot med, vi har fuld EV på med Deathstrider Refresh. Ja, de refreshen. Er fede. Okay, de der, de er gode til refresh. De andre har ikke. Lad os komme. Nej, og hvis I har et eller andet med pot, gear, et eller andet på 4, man kan jo aldrig få for lidt, hvad? Nej, aldrig. Fordi vi begynder at have ting, altså det gør, at det ser bøgt ud, ikke? Men noget af det kan vi faktisk, noget af det kan ikke. Og I må lige undskylde, for jeg er lidt snuddet. Og jeg undskylder, jeg lige snøfler lidt gang. Hvad? Jeg ved ikke, hvad det hedder. Snøf... Hedder det ikke snøfler? Snøfter. Snøfter, ja. Folk, altså, der er ikke så mange på lige nu, der jumper. Lad os lige gå ned og tage en key. Ja, vi kan jo gå ind og tage de der overskydende poletter, vi har. Det kan vi også. Skal vi tage dem? Åh, oh, der er en her. Ja, efter ham, han er selv lige dernede. Åh, oh, husk, hvordan. Okay, der kom lige kort, fordi jeg lige joinede rummet. Men vi har lige der er en her i hvert fald. Åh, yeah. 3 HP. Ja, kom. Ja, jeg har 3 HP. Jeg er nede i casino. Okay. Jeg vil ikke... Jeg har ikke glemt mig på lige nu. Han hacker ham der, bare så på det. Ja, han hacker sit mærke. Skal vi lige købe et par poletter? Kom her. Jamen, jeg har lige den der. Jeg kan... Okay. Kom. Jeg kan lige der. Det er det der med deres attitude. Uden der kan jeg godt komme ind. Og jeg har også... Hvad der? Okay, godt. Okay, tjek lige om den her, den rammer ind til dig. Den får han den der, ikke? Jo. Fik? Nej, den fik jeg. Vandt ved mig, der holder det svaret i hånden, så... Altså, det løber med svaret. Ja, det er når man går ind i en NPC. Og han fik en, tror jeg. Nej, jeg fik en. Okay, så tager den. Så fyrer vi i hvert fald lige de her keys. Fik i hvert fald lige lidt action der. Jeg ved ikke, om han hackede eller hvad han gjorde. Det gør han. Det er en eller anden splice quick smurf. Ja, fik 15.000 på den første. Men hvis han hacker, så er det jo bare hans egen fejl. Ja. Det er bare at sige, at han ikke er så god i hvert fald. Nej. Åh, sådan 4 for, 3 for jackpot. Og det går også op, godt op i hjemmen. Der vil der snart i næste video, der kommer op i hjemmen. Hvor vi har men hjemme. Vi lader være at afsløre noget i hvert fald. Ja, men der er sket meget op. Der er sket rigtig meget op. Jeg er lige inde i en polet. Tak. Okay, jeg kommer nu. Hvor er det? Jeg er oppe fisker. Fisker, jeg kommer. Oh, der er mange. Ej. Der,
ham der Mads, det kunne ham og Timo med. Jeg skal... Han går på dig, kan jeg godt hjælpe dig. Ja. Skal vi, hvor mange er de? De er tre, ser det ud til. De sidder og hacker, ham der floor hacker. Og der er en, der er en. Nej, det var ikke nogen. Så de gør Mads for mig. Så ikke sådan noget. Skal vi tjekke PP-minutter, der de på? Nej, det gør vi ikke. Men vi har jo der, vi kan lave hernede. Det kunne også godt være. Ja. Det kunne også godt være, at vi kunne lave eller andet hernede, måske. Eller andet, jeg ved ikke. Altså, vi kunne en charm. Ja, det kunne vi. Vi laver en timelapse, hvor du en charmer. Ja, skal vi cut til, de lige kommer ud i hvert fald? Ja, vi cutter til, at der sker noget action. Ja, vi ses om lidt. Jeg vil, når jeg lige står her, så vil jeg sige tusind tak for alt det support, jeg har fået fra min strandede video. Jeg sætter altså virkelig stor pris på alle videoer, jeg har fået. Jeg har næsten på 500 visninger med den tredje video også. Men mine to første, de har fået over 600 visninger begge to. Hvilket er fuldstændig sindssygt. Så det er i hvert fald tusind tak til jer, der har set dem. Men det var egentlig bare lige det. Hvordan kan jeg? Ned normalt først sådan her. Okay, der, jeg tror ham er Danny, der sidder og hacker lidt. Han zoomer i hvert fald gennem døren. Ja, der kan jeg se det. Det er for, at vi i hvert fald lige spændte, at jeg ligger på form bagefter. Og der kom til at komme et kort der, fordi der var lige en... Ej, jeg har lige gavet John rum, som måske hedder Mathias. Men ja, så har vi i hvert fald også lige ham på Rick, så ham kan vi jo lige få lagt op og få andet bagefter i hvert fald, ikke? Yes. Skal vi bare lige cut til, at der sker noget? Jo, vi skal. Vi cutter til, at der sker noget action. Okay, okay, godt. De er i hvert fald ude nu. Der er i hvert fald nogen derude her, som vi lige prøver at gå for. Og i VM, så fighter vi ham. Okay, katten YT prøver at gå for mig, men han går også lige ind igen. Okay, hvor er han? Ja, han hoppede der nu. Ja, og det er ham her, der hacket. Og der fik vi lige på Rick igen. Ham er forlår. Nej, så går du lige ind foran pilen. Ikke for mig. Nej. Okay. Vi fik ikke lige nogen af dem. Ham er med, han er her igen. Kan den lige tage os op? Og der er to op, der er to op, der er to op. Spændig shop. De to... Ja, du lader mig lige lidt i stikken her tilbage. Ja, jeg er på vej. Okay, lad være. Bare stå på åben. Ja, men der var også to herhen. Ja, men hold kæft, de hacker, mand. Det er helt gange, hva'? Ja, det er lidt irriterende, faktisk. Men man ikke kan spille, uden der er lige en enkelt eller to hackers. Men nå. De vil gerne have os derned. Ja, det kan man sige. Prøv at komme, mand. Prøv at komme. Ja, vi kan godt der. De står der. Vi skal bare have dem på åben, så... Ja, Jeg cutter lige til dig. Der er lige, vi lige får noget fight. Så vi ses lige om 2 sekunder. Godt, de kom simpelthen op. Og ja, vi der, ser fighter dem. Pas på. Bare gap, hvis det er der. Ja, god idé. Okay, shit, hvad er det der for noget hack? Ja. Og de der prøver at clean os. Spændig, katten og dem, de prøver at clean os. Jeg kan ikke en skid. Så ser vi dårlig, han er. Okay. Åh, oh, nej, det er rigtig, jeg er flot. Åh, oh. Hjælp her med katten. Jeg nu kan være ham, der ring til mig, mand. Åh, oh, rip. Vi kan lige til, at vi savner nogen ud. To sekunder. Okay, Spinny er i fight igen i hvert fald. Og ja, så lige de der, de følger ikke med. Og vi lader være at gå derned, da de kan få en fordel, som når de sidder og hacker. Fordi de sidder og hacker? Ja, øj, men... hvad fuck gør det der? Og jeg bliver både. Bare lad det være. Okay. Bare kom ind i sådan en spændig. Ja. Vi cutter lige til, at jeg har fået et plader. Ja, og jeg går bare hen i spawn, så har jeg et bedre overblik. Så ja. Vi ses lige om lidt. Okay, wow. Vi har lige lidt fiskerbro action. Prøv i hvert fald lige at få ham ud med en skyfjør. Okay, der fik han ikke ud der. Okay, vi fik... Nej, det var ham der. Hvor er han? Okay, det er i hvert fald svært for mig. Jeg er han ude! Hvor
Okay, så... Kom så. Han er bare på 3. Men stadig. Ja, på 3? Ja. Øj, vi bliver jokket. Og det er 9, ved du hvad? Han er med pigen. Boost. En, der kan boost. Okay, så at sige. Spind lidt tilbage. Godt, yes. Det ser ud til, at vi faktisk får ham. Nej, det er ikke lige det. Hvor meget liv er han? Han har 5,5. Gabber. Boost. Boost. Det er meget fort. Okay, jamen, han ser rimelig fucked ud i hvert fald. Vi må ikke blive stille. Jeg ser, at han går ned på det, tror jeg. Kort. Okay, har du Kajon? Er det mig, der svømmer? Han er ret langsomt. Oj. Læk. Han lækker. Lækker. Han lækker. Okay, ja. Ja, han prøver nu. Han prøver. Nej, det er også fint. Det er ikke nødvendigt at potte, vel? Jeg har pottet. Okay, jeg tror også, jeg fik lidt. Okay. Åh, han lægger rip ham. Oh yeah. Altså, mig er også lækker, ja. Okay, prøv da en string igen. Nej, han prøver det lige igen. Husk mig, husk mig, husk mig, husk mig. Og det ser ud til, at der lige kommer flere her. Ja, nu kommer der i hvert fald en masse. Så kommer lidt lige faktisk ind i det hele, så jeg fik også lige potter der. Og der dænger lidt. Hjælp, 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 hjælp nu. Jeg får ham der. Kom så, kan vi lige få en IV? Åh, hjælp, hjælp, hjælp. Okay, kan vi få nogen der måske? Okay, jeg efter Lukas på bunden. Kan fedt lige... Okay, jeg kommer herop til jer og her på. Okay, der var i hvert fald en, der kom op der. Jeg tror, det var lidt rip hot. Ah, rip hot, seriøst. Er der flere ude? Nej. Ja. Nå, men der kom lidt action her til sidst. I må ønske, at vi fik nogen. Vi fik en P3, så det er jo fint, ikke? Okay? Jeg bliver Skype. Hvorfor? Hvem siger du? Ja, det ved jeg sgu ikke. Nå, men jeg vil i hvert fald sige... Den var den på det ikke længere. Ham der hæk. Nå. Kom lige til, hvis du har videoen ind. Så skal vi tilbage her, og jeg vil sige mange gange tak for at se med den video. Husk at smide like, subscribe til kanalen, og så ses vi bare næste video. Hej.